Nu skal vi høre noget om killinger. Det er små, livlige væsener, som leger og drikker mælk hos deres mor. Når de er gamle nok, det vil sige nogle uger gamle, jeg ved ikke hvor mange, så kan de holde op med i dette tilfælde. De her killinger spiser stadig mælk hos deres mor. Og de er usædvanlige nutter. Ingen af dem står for deres nyhed, og der kommer en. Kig, hvor livet bevæger sig rundt på gulvet. Der er en af dem, der går ud på gulvet. Far, der er en af dem, der går ud på gulvet. Den går rundt ligesom en rotte. Og sidder ned nogle par gange. Og ligger ned. Kig, hvor livligt det er. Det er meget spændende, ikke? Det er jo en killing. Kig, hvor livligt den prøver at slæge sig. Den går rundt på gulvet. Nu laver den stille funktion. Nu går den lidt, og lidt mere, og lidt mere, og lidt mere. Og er klar til funktionen. Og er i gang med at gå rundt og udforske. Nu er videoen slut. Vi skal ikke se den killing.